sidder jeg så og graver den ud. En kæmpe sølvskat er fundet ved Lejre sydvest for Roskilde. 3 kilo tung og fuld af ringe, mønter og sølvbare. Og en enkelt guldring. Det er med til at fortælle en historie om, da Danmark var ved at blive formet som en stat. Altså det her er en ophobning af rigdom. Det er 3 amatørarkæologer, der fandt skatten, som er blevet gravet ned i 400-tallet.